Snart superkillinger. Helt friske nyheder fra familien Green i Storbyen. Så god er den. En sand nydelse for øjne og ører. Jeg kan lide hvidkål. Se, nu snakker vi. Med eksplosive eventyr. Endnu et P. Alle venter spændt på, hvad man laver som det næste. Hallo! Det er et ret hårdt pres. Der er sjov fra land til storby at finde. Jackpot! Med familien Green i Storbyen. Mandag til fredag aften kl. 8:05 her på Disney Channel. Når de sidder sammen på flyet. Hver gang Marinette planlægger et helt nyt liv med Adrian. Når Cat Noir erklærer sin kærlighed til Ladybug. Nu hvor der er nye afsnit af Ladybug, så lad os gense de mest romantiske øjeblikke for dette superheltepar. Er du klar? Jeg elsker jer. Jeg elsker jer. Jeg elsker jer. Jeg elsker også dig, Adrian. Jeg elsker jer. Da de blev fanget i en illusion. Sluk så for dit vækkeur. Jeg kan vel høre filmen. Når alt bliver lidt for kompliceret. Jeg tror, der er sket noget med mine følelser for dig. Jeg har indset, at jeg kan fortælle dig ting, som jeg ikke kan fortælle til andre. Jeg kender godt følelsen. Ikke flere misforståelser mellem os to, min kære. Når de udveksler Miraculous. Stoler du på mig? Selvfølgelig stoler jeg på dig. Afsted, så klarer jeg safari. Hvad filen er det, der sker for mig? Det er irriterende. Når de deler deres følelser. Så du er sådan lidt fan af mig? Ikke bare sådan lidt. Jeg er kæmpe fan, faktisk. Wow, der er dobbelt op på romance. Nej, trippelt op. Og nu, så gør der klar for mange flere uforglemmelige øjeblik mellem de to er på vej, når vi viser nye afsnit af Ladybug. Hver eftermiddag kl. 5:15 på Disney Channel. Alle tror. Snart Ariel. Du kan ikke narre dem. Vi kan godt se dig til dig. Du kan ikke ignorere dem. Du kan ikke bebrejde dem. Det hele er din skyld. Ændre dem eller styre dem. Og du kan naturligvis ikke slå dem. Dramatisk gæst. Hvad du kan gøre er at slutte dig til dem. Jeg er helt klar. Og så ved du stadig ikke, hvad de er i stand til. Nye afsnit af Primus. Fra mandag eftermiddag kl. 2:30 på Disney Channel. Du vil blive imponeret over alt det nye på Disney Channel i april. Den nye sæson af Miraculous er her med flere eventyr end nogensinde før. Øv dig på dine magiske evner i de nye afsnit af Magi efter Waverly Place. Regnestykket lyver ikke. Nye afsnit af Primus er lige med mere sjov. Og om eftermiddagen er der endnu mere sjov med familien i Blue's specielle uge. April er en fantastisk måned på Disney Channel. Snart Spidey og hans fantastiske venner.